Hallo folkens. I får lige en opdatering mere for i dag, selvom der allerede er lavet en. Men jeg er endnu en gang i en eller anden helt fantastisk skov. Nu skal jeg se, om jeg kan udtale det rigtigt. H-O-H, tror jeg, der hedder. H. Rainforest. Så det er en regnskov, det her. Det er derude på halvøen, det er en Olympica. Derinde ligger nationalparken, jeg har lige været derinde smut, men nu vil jeg køre en anden vej og op ad en lille bitte vej og bla bla bla. Men jeg vil bare lige vise jer det her, fordi altså, som det ser ud på min skærm her, så bliver farverne jo slet ikke gengivet på den her video. Der ser det jo bare gråt og blåt ud. Jeg håber, det ser anderledes ud, når det endelig kommer frem. Ellers må jeg også se, om jeg kan gøre noget ved. Ja, de er helt fantastiske, de her skove. Jeg er helt klart forelsket. Men også ser opad, ser også sejt ud. Ja, jeg vil bare lige give jer et hurtigt kig. Og så er der bare fyldt med det her mos. Ja, fokus på det. Ja, nej, kom så. Hold lidt længere væk. Det ved den ikke. Hvad sker der, mand? Det her mos er der simpelthen bare over det hele. Det er det hele bunden, mere eller mindre, er dækket med. Jeg ved ikke, om det er mos, det her. Ja, jeg vil lige se, om jeg kan forstærke farven lidt og lave det knap så koldt blåt, det her. Fordi det har jo slet ikke noget med virkeligheden at gøre. Så det må jeg se, om jeg kan gøre noget ved. Nu vil jeg hoppe tilbage til bilen. Hvis man kan komme igennem the jungle. Nå, vejen er lige hævet, så det er ikke fordi, jeg er så langt væk. Og jeg skal lige se. Så er der sådan en skovsnegl herude. Som det stadig er. Den er vel for helvede ikke rent så hurtigt. Det er den så. Okay, det er verdens hurtigste skovsnegl. Hulen kan den allerede være væk, mand. Verdens hurtigste skovsnegl. Sejt nok. Nå, anyway, det var sådan lidt ligesom den, vi har derhjemme. Den var sådan lys, meget lysebrun. Og så havde den sorte pletter. Den var helt vildt sej. Den var også lige lidt, hænger lidt lave skyer. Venter stadig på noget sol, men det kan være. Der kommer noget senere. Klokken er 11. Så man kører jeg sort-hvid her, man. Det er jo helt, der er jo slet ingen farve på noget af det her. Det der gule skilt er blevet gult, men ellers ikke. Det var alt. Det var også nok plader, tror jeg. Men vi snakker jo nok ved senere. Ikke så længe.